så meget, man får for 3. Jeg hedder Lasse. Jeg tager en motorcykeltur til Polen. Solo. Jeg ved ikke, om det bliver 3 dage, en uge. Følg med, hvis jeg har lyst. Det er så ham her, jeg skal køre på. En Honda NC 750X. Jeg bor omkring Holbæk her og har et par timer ned til færgen. Gedser Rostock. Jeg prøver både hoteller og Airbnb. Ser hvad der er billigt, ser hvad man får for pengene. Grunden til at jeg har valgt Polen, det er jo, at man kan gøre det lidt budgetvenligt. Og så skulle der være nogle fede steder. Lige nu skinner solen der en lille smule. Det er stadig kun, hvad er det, 17 grader. Det er bare på noget varmt tøj, og så er det ud af. Jeg skulle mærke, man lever. Godt 600 kroner måtte jeg slippe på færgen her. Det er en af de dyre poster. Ellers så smider jeg priser op undervejs, og så til sidst i videoen så lægger jeg et budget op for, hvad hele turen har kostet. Så kommer jeg ombord på færgen her. Håber jeg står ordentligt fast. Blæser helvede til. Jeg håber, jeg har gjort mit bedste. Ja, jeg snakker lige lidt hen over her, fordi min lyd den er der tydeligvis røget. Det blæser også virkelig, eller det blæste virkelig kraftigt på den her tur. Til sidst blev de også nødt til at bede folk om at sætte sig ned, fordi det var så voldsomt. Ja, jeg ved ikke, om man kan fornemme det lidt på billederne her, men ja, smutter ned i lidt roligere omgivelser. Travel shop, som de fleste nok kender det. Tasker, parfume, slik. Det bedste, billigste man kan få, det er nok sodavand og øl og sådan noget, men ja, det er lidt begrænset, hvad man kan have på en motorcykel, så jeg købte ikke noget. Så er jeg også ved at være i havn her i det tyske, og vinden den har heldigvis lagt sig lidt. Jeg har valgt at tage en overnatning her i Rostock, og blevet våd og kold efter den der ordentlige regnskyld, jeg fik i Danmark inden færgen, så det er det, jeg gør. Jeg finder et sted her i Rostock, og så kører jeg videre til Polen i morgen. Jeg mødte også 2 danskere, som kørte på den der S1200 BMW. De skulle hele vejen til Grækenland og Tyrkiet og havde en masse kameraer og skulle også lave lidt YouTube på deres vej. Så har jeg fundet et hotel her i Rostock. Det billigste jeg kunne finde i centrum. Det ligger lige oppe ad en togstation. Det skulle ikke larme, har jeg læst. Ja, det er ikke et slot. 425 kroner gav jeg for en overnatning. Ja, og til dem, der ikke kender så meget til de her Booking.com hoteller, hvad det kan være, det er jo forskelligt. Nogle steder har de ikke nogen reception, og så får man bare en kode med adgang til døren, og så er der en låseboks, hvor nøglen ligger i, hvor man så har en anden kode til. Lille køkken, køleskab, også ældre model. Lille fjernsyn, lille bord, skab. Jeg synes, det er fint. Det er pænt og rent i hvert fald. Det er sgu det vigtigste. Jeg skal altid lige holde lidt øje med motorcyklen heroppe, ikke? Og det er jeg jo glad for. Men ja, som sagt. Togstation. Centrum ligger lige derovre bagved. Så det skal jeg over tjekke ud. Rostock er sgu en super hyggelig by. Jeg fik lige tanket motorcyklen. Det gjorde jeg også, da jeg kørte hjem fra Danmark. Så det er 2 gange 130 kroner. Så fik jeg tanket mig selv med en Duo og en sodavand, 70 kroner. Rostock er en større by. De har et indbyggertal på 200.000. De har en lille, eller stor havnepromenade, hvis man kan kalde det. Der er sgu super hyggeligt. Masser af muligheder for shopping, og ja, nu vil jeg se solnedgangen, og så er det hjem og lade op til i morgen. Så blev det morgen her i Rostock. Klar til en ny dag, og vi kører mod Polen.
Jeg har lige gået og pakket lidt her, så skal jeg lige ned og have noget morgenmad. Eller op er det faktisk. Oppe i toppen på 3. sal, som hvis det er toppen her. Det var ikke inkluderet i de der 425 kroner. Man kunne skrive sig op på sådan en liste nede ved indgangen her, så det har jeg gjort. Jeg mener, der stod 4 euro, men lad os se. Det blev så lidt dyrere, men det var også en kæmpe stor morgenmad, så jeg endte med at give 105 kroner, altså 14 euro for den her morgenmad. Der var jo så også så meget, at jeg faktisk lige kunne smøre 2 sandwich til frokost på turen, så det er perfekt at spare frokost. Så har jeg fundet et sted på Google Maps, som jeg sætter GPS'en til, og så kører vi dermod. Det hedder Crooked Forest og skulle ligge 30 km fra byen Stettin, hvor jeg regner med at skulle tilbringe natten. Jeg vil lige sige, at jeg er helt grøn i det her med at tage på længere ture, så jeg tager meget gerne mod fifs og råd og kritik og hvad det ellers skal være. Kan I skrive noget i kommentarfeltet. Jeg har haft kørekort til motorcykel i 3 år, og jeg er bare blevet vild med motorcykler. Jeg har haft 5 motorcykler, men det her det er faktisk min første tur, sådan rigtig ud og opleve noget. Ellers har det bare været ned på grillen og ishuset og mødes med nogle andre. Og ja, nu skal jeg fandme ud og opleve noget, og det er så fedt. Hvis du synes om videoen indtil videre, så giv den gerne et like nede i bunden. Og hvis du gerne vil se flere lignende videoer i fremtiden, så abonner på kanalen eller subscribe, som man også siger. Det koster gratis og hjælper bare mig med at få min video med lidt mere ud, som jeg har brugt lidt tid på. Nu fik jeg lige lavet ruten om til Ungå Motorvej. Så hed den så 3 timer og 20 minutter. Det kan godt være, at jeg hopper lidt tilbage på motorvejskørsel en gang imellem. Ja, helst så lidt motorvej som muligt. Så der kommer lige et nyt GPS-kort frem her. Det kort, det er jo så fra efter jeg har kørt 40 minutter. Så der står 2 timer og 49, mener jeg, der på den nu. Men ja, lad os komme videre. Det bliver nok sådan en hele dags projekt for mig det her, fordi jeg stopper jo hver gang der er noget, der ser lidt anderledes ud end derhjemme. Så her der er der i hvert fald meget hyggeligt. Jeg ved ikke lige, hvorfor der står Hamburg på den der. Jeg er ikke i Hamburg. Langt væk fra Hamburg. Mange kirker med ind til den der. Minder lidt mere om domkirker, deres normale kirker her. Hold da kæft. Se, det er noget middelalder museum herinde. Det er ikke lige noget, jeg gider. Det er sikkert mange andre, der vil. Det er sgu hyggeligt her. Jo, og så har jeg nulstillet selvfølgelig brændstoføkonomien. Har jeg så heldig at have en måler på min her. Nulstillet er, da jeg kørt hjemmefra, og den hedder 24,2 km literen. Det synes jeg sgu er meget pænt. I forhold til at jeg kører sådan et mix af frisk til og stille og roligt. Og så har der været noget motorvejskørsel også, ikke? Kørt 100 km motorvej hjemme i Danmark til færgen. Og ellers har det jo været bykørsel og landevej her, hvor jeg har kørt frisk til. Så synes jeg sgu 24,2, det er sgu okay. Nå, lad os komme videre igen, fordi kommer nok til at stoppe nogle flere gange, så det bliver nogle korte stop, så videre. Så ikke engang hjælpe noget. Til dem, der ikke kender Tyskland, så det her system kører de med de fleste steder. Euro. Prøv at skyde. Man kan bruge den inde i butikken som en euro bagefter.
Ja, det må I undskylde. Jeg kunne sgu ikke lige lade være med at filme det her selvgrænsende toiletbræpper. Men meget smart. Fedt. Drikkepause. 5 minutter. Kværnen holder der. Og udsigten. Og ja, som jeg sagde før, så hvis man køber noget inde i butikken, så får man sin euro tilbage. Så jeg købte lige en Red Bull. Pisse dyrt. Virkelig dyrt, synes jeg. 30 kroner for en Red Bull. Det var også en motorvejstank, så man kan jo ikke forvente andet. Jeg drikker, og så er det videre. Lille problem her. Reservetank. 14 km til nærmeste tankstation. Jeg havde halv tank, da jeg var inde på en tankstation, og tænkte, jeg kan godt lige strække den lidt længere. Men ja, det var lidt risikabelt. Jeg håber, jeg kan nå det. Så ramte jeg grænsen her til Polen. Godt nok ikke det rigtige sted, på grund af mit lille benzinproblem her. Blev jeg nødt til at ændre retning. Det lykkes fandme. Jeg har brugt 0,4 liter reservetank. Hvis jeg skal være ærlig, så aner jeg ikke, hvor meget der er på reservetanken. Det skal jeg sgu lige undersøge, så jeg ved det til en anden gang. Men lad os få noget sovs på. Det går. Så fik jeg sgu fyldt tanken op igen, og fik også lige proppet 3 chokoladebar ned i tasken, som den flinke tankpasser lige kom med et godt tilbud, så det tager man der imod, og det blev 160 kroner. Venstre. Man bare lige køre gennem grænsen for at komme over til den der skov. Igen. Nu kører jeg mod Tyskland, og nu er der selvfølgelig grænsekontrol på. Ja, der er som sagt ikke lige altid styr på det med lyden her, men jeg ved ikke, om I kunne høre, hvad jeg sagde, men jeg blev nødt til at køre over grænsen for at få benzin til Polen, og nu bliver jeg nødt til at køre ind i Tyskland igen, for lige at køre 10 minutter i Tyskland, og så over en anden grænse til Polen. Men det er fint nok. Jeg tager det som en oplevelse.
Og så ramte jeg tilbage ind i Polen igen, og så ligger vi lige ud med, jeg ved ikke, 5-10 km brostensvej til at starte med lige efter grænsen til Polen. Så lige et flot hus her på vejen, så stopper lige. Der er altså styr på kramplanterne derinde. Chancen her. Jeg håber, der ikke er nogen, der siger noget. Så landede jeg sgu her ved The Crooked Forest. Jeg tænker helt klart, det er noget menneskeskabt. Hvordan de har lavet det, det må jeg lige gå ind og undersøge, mens jeg spiser en bid mad her. Det er et meget lille område, og vi vil skyde på, der er 1000 kvadratmeter med de her træer. Selvfølgelig er det menneskeskabt. Men hvordan de har lavet det, det ved jeg sgu ikke. Det lå også bare inde bag et eller andet industribygning, men man kan da se, at de har gjort noget ud af det, og der kommer mange herude, fordi det har en masse nye bænke, der står rundt omkring her. Skraldespanden bliver ikke tømt så tit. Ja, det står der her. Ja. Se her, man kan gå ind på den der, så kan man sikkert læse om det. Og så tog jeg motorcyklen ind her, må man sikkert ikke, men jeg gjorde, jeg kunne se, der ikke er nogen. Det var en lang tur, fandme øm i røvballerne, mand. Ja, der er sikkert nogen, der kører meget længere end det, men altså, jeg kan sgu ikke klare mere end de der 4-5 timer max. Så er det. Så skal jeg hvile. Røvballerne. Ja, prøv at se de der træer. Det er da et perfekt sted at spise en bid mad. Nu er det jo en budgettur, det her. Jeg fik jo den der kæmpe store morgenmad, og der kunne jeg lige krølle en sandwich sammen også med det. Så jeg har en sandwich med fra morgenmaden. Alligevel skal jeg ikke bruge nogen penge på frokost. Yep. Og så når jeg har fået en bid mad og noget hvil her, så tror jeg vil prøve at finde sådan en Airbnb inde i det der Statinen, eller Statin, eller jeg aner ikke, hvordan man udtaler det. Men ja, meget anderledes her i Polen. Og lige krydser over grænsen. Det er 5 kilometer inde i Polen, og det er stor forskel for, hvordan det ser ud i Tyskland. Altså sådan hus, byer, byen og så videre. Jeg kørte lige igennem en by hernede, som I nok så. Ja. Nu har jeg i hvert fald fået mig en bid mad. Jeg ved ikke, hvad det er for en lille fætter, den der. Fløj jeg nærmest lige ind i hovedet på mig lige før. Kæft, chok jeg fik, mand. Så har jeg lige siddet og brugt en times tid på at finde en lejlighed inde i Statinen. Ligger en lille time herfra. Jeg fandt en til 305 kroner, en lejlighed på 50 kvadratmeter, tror jeg det var. Så lad os køre ind og tjekke det. Og smutte for den sjove skov her. Det var også sådan set bare for at sætte GPS'en et eller andet sted og så på Google Maps. Og så blev det her. Og så bare videre og finde et sted at være. Stettin, det er jo en halv stor by. Jeg ved ikke en skid om den, så kør ind og tjekker det ud. Yep.
byhave derinde, kan du se. Lidt offroad her. Meget lidt. Hvad er vi ude i her, venner? Gas eller jernvarme, eller hvad fanden er det? Og hvis man selv skal ud på den her tur, så ligger der masser af Netto og Lidl over det hele, og det er sgu nogle fine butikker, de har. Så begynder jeg så småt at ramme Stettin her, og det er en ret stor by, der bor godt 400.000 mennesker, 408.000 tror jeg det var. Det kommer lige op på skærmen her. Men fed by. Jeg kører lige lidt ind igennem den, inden jeg finder frem til hotellet. Og ja, så lad os se, hvad der sker. Det er så meget, man får for 303 kroner i Stettin. En hel lejlighed. Det er ret nyt. Soveværelse. Bad. Stor entré. Og en stue køkken her. 303 kroner. Det er sgu da billigt. Ja. Alting er der også. Og igen. Der står lige der, så jeg kan holde lidt øje med den gang med den. Lidt byggeplads til nabo, eller hvad det er. Lad os se, om de starter klokken 6 morgen med at banke. Men nu skal jeg sgu ud og finde noget mad, fylde den her lejlighed op med noget mad her. Det er fandme sindssygt, hvad man får for 303 kroner. Jeg kender som sagt, man får noget længe på den. Køreskolen. Vi går herind og tjekker, hvad fanden de har. Det ligger lige nede ved hotellet. Motorcyklen holder derovre. Lejligheden er deroppe. Så kom jeg ud af en lille kiosk nede under lejligheden her, bygningen. For, hvad var det, 80 zloty, som er, jeg havde regnet lige om, det var 137 kroner fik jeg. En salat, noget salami, noget ost, 2 stykker morgenbrød, en lille snackbar, en dansk lurpak, sådan en der, og noget ren frugt, tror jeg det er. De er ret dyre derinde, den har der 2 af. Og en yoghurtdrik, en vitamindrik og en iskaffe og en vand for 137 kroner. Nu er det jo en budgettur det her, så jeg regner det hele sammen til sidst. Og så ser vi, hvad hele turen har kostet. Jeg ved ikke lige, hvor mange dage det bliver endnu, men det finder jeg også ud af. Det er i hvert fald på anden dag nu, som ja, jeg tror, det bliver en 4-5 dages tur. Så er jeg hjem, og så til sidst i videoen her, så skriver jeg, hvad det hele har kostet. Så tog jeg mig lige en aftentur på motorcykel ned igennem Stettin her. Det var faktisk meningen, at jeg ville køre videre i morgen, men der er sgu så meget hyggeligt at kigge på her i byen, så jeg valgte at tage en overnatning mere. Kontaktede hotellet og 2 nat mere, så det er 305 kroner oveni. Og ja, så bliver vi en dag her og tager ud og kigge på byen i morgen. Som I kan se, så ser det jo anderledes ud, fedt ud, fed by, minder en del om København, vil jeg sige. Der er så lidt, hvad kalder man det, lidt bane,
sporvogn, der kører igennem byen, som der så er så mange byer rundt omkring, men super hyggeligt. Radisson Hotel. Til sidst fandt jeg lige en KFC her, hvor jeg tog min mad med hjem. Det blev 64 zloty, som er 110 kroner. Og der slutter jeg dagen af her. Jeg har så meget video, så jeg knækker videoen over i 2, og her kan I se lidt for næste afsnit. Og så, så ses vi der, hvis I vil se med. Og husk at give videoen et like og subscribe, hvis I har lyst til det. Du kan godt få en, der er billigere, eller billigere. Men ikke. Står der en lille flække her i Polen.